Jeg forstår ikke, at vi kan være så mange mænd i for eksempel et ungdomsparti som Radikal Ungdom, der er villige til at sige, at vi er feminister. Og så går man ind på Christiansborg, og så det eneste, du møder, det er mænd, der gerne bag lukkede døre vil sige, at de kan godt se nogle gode pointe af feminismen, men så snart de er ude i pressen, så er de bange for at sige det. Det synes jeg er useriøst, for at være helt ærlig. Hvis man er politiker og kæmper for flere lige muligheder, og er bange for at kalde sig feminist, så er spørgsmålet, om man virkelig kæmper for flere lige muligheder. Selvfølgelig vil jeg opfordre flere mænd på Christiansborg til at kalde sig feminister. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg har let efter den rigtige anledning til at følge utallige opfordringer fra Radikal Ungdoms formand, som personligt har virkelig gjort ligestilling til en af sine mærkesager, igen og igen opfordret til, at os i virkeligheden mandlige radikale politikere er tydeligere i ligestillingsdebatten. Så jeg har glædet mig til at finde en anledning til at sige det, jeg nu vil sige, nemlig at jeg, Morten Østergaard, politisk leder af Radikale Venstre, er feminist. Jeg har måske i for lang tid ladet mig lulle i søvn af, at for at være feminist, skulle man egentlig være kvinde. I kølvandet på alt det, der har været diskuteret fra hele MeToo-starten, at der er det blevet en anden diskussion, som berettiger på en helt anden måde til, at uanset hvad for et køn man har, hvilken seksuel orientering man har, at så betyder feminisme måske mere noget med, hvordan ser man på forholdet mellem mennesker, end hvad synes man om ligestilling mellem mænd og kvinder.